Ja. Hvordan er det gået? Det går fint. Meget fint. Ja. Er det jo hårdt at køre på brosten her? Ja, brostenen er lige god, men hvis du bare ligger på midten, så, så er det okay. Okay. Hvad hedder du? Flemming. Flemming. Tak skal du have. Hvordan er det gået? Fint. Jeg er så overrasket over mig selv indtil videre. Det må jeg sige. Du ser heller ikke til at have det hårdt. Nej, men vi ligger også og hygger os i feltet, ikke? Ja, der, jeg har sgu ikke været op at tage slæbet endnu. Jeg ved ikke, om jeg kommer til. Er det dig, der bor herinde, eller hvordan var det? Ja, det er en af mine venner. Jeg spiller Xbox med ham. Så lukker vi en modkørende trafik på de veje, så vi er sikre på, at I ikke kommer til skade. De regler, de er sat for jeres sikkerhed, og vi har faktisk haft nogle af de her situationer. Bare så for sikkerheden i år. Det kører super godt, det ruller rundt. Vi skal selvfølgelig hjælpe hinanden op igennem. Så ja. Så hvordan oplevede I dramatikken? Dramatikken? Ja, det første her. Ja, hvad der mener, vi styrede løbet på en eller anden måde. Jeg tænkte mere på det der ild her i huset. Nå ja. Det var meget dramatisk. Det var meget om vi vandt ild i gaderne. Pissefedt. Det er pissefedt. Pissefedt. Det går så fint. Det går så fint. Tidspunkt her på den sidste stint, der er det gået hurtigt. Ja, det er jo en rigtig, rigtig god lejlighed til at vise, hvad skolen egentlig går at lave til daglig. Der er mange af de her 150 mennesker, som er med på cykeltur i dag, som ikke ved, at vi ligger her. At staten har en uddannelsesinstitution her i Sønderland. Det der var vores tanke, det var jo, at når nu vi havde muligheden for at vise os selv frem der, så i stedet for at lave sådan en klinisk cykling igennem vores område der, tænkte vi, så laver vi nogle tabloer. Det vil sige, at vi har haft mulighed for at vise nogle af de ting, som vi går og laver til daglig. Noget brandslukning, vi har haft mulighed for at vise noget frigørelse, vi har for at vise noget førstehjælp, sådan ting der. Så det er jo det, der er vores hverdag. Har det været sjovt at have? Ja, for katten. Det er da alle tids muligt, det her.